regarde la main pour le bras. Maintenant, comment ça, vous là? Comme ça, ça. Oh non, comme ça. Oh, vinder 2-1 over Aarhus i en svær udkamp i dag. Du kan jo komme back efter 3 ugers ferie. Jeg vil sige sådan, at det er faktisk godt lavet at træne. Hvad er din kommentar om vedrørende kampen? Nå, men jo, men altså... Det der, vi kan først starte det med træning der. Jeg sagde min far altid til mig i gamle dage, at Bjarne Riis, han vandt jo Tour de France til at træne. Han tog doping. Det samme har jeg gjort her i en 3 ugers periode nu her. Så jeg har været rigtig stærk her på sidste kampdag. Startede jeg rigtig stærkt ud. Så, ja. Men der kan så godt tænke mig lige at lave et opfølgende kritisk spørgsmål. Du ryger ud efter 25-30 minutter. Hvad går galt? Jamen jeg har simpelthen noget. Det er min akillessene, der driller lidt. Driller helvede lige her på sidste. Men doping har gjort det godt. Andre kalder det bulk. Jeg kalder det bare doping. Tillykke med. Tak for det. Thank you.